En af de specifikke problemer, vi har oplevet med fremmedlegemer i foder, det stammer fra gammel galvaniseret net, som har lagt under vores tag som sikkerhedsnet, som med tiden er blevet eroderet og rustet op simpelthen. Som så af mærkelige årsager begyndte selvfølgelig at falde ned i vores fuldforvogn. Og inden vi opdagede, hvor problemet egentlig var, inden vi fik de der magneter på, jamen så faktum var, at vi mistede simpelthen flere køer, som fik de her små sylespidse nåle fra det der stålnet i foder simpelthen. Så efter vi har fået de der magneter på, har de fanget rigtig meget af det. Nu har vi heldigvis klippet ned, så problemet er løst. Men så kommer der mange andre steder fra. Ja, man har simpelthen håndteret problemet og fået det løst ved roden i stedet for, og så brugt magneterne som en opdagelse, som backup. Ja, lige nøjagtigt. Ja.